Kom indenfor. Kom. Prøv at se, så kan I sidde herovre på de dejlige bløde puder. Hvad hedder du? Så kan du stille dig op på hjertet. Hvor er du god. Holder du godt øje med æseldyret? Hov. Bertram! Hvem var det, der puttede? Var det dig, Victor? Putter du også, du? Ja. Kan du ikke lige sige, jeg er en sej flæskesteg? Ej! Kasper! Okay, vi sætter ham lige op en gang til, ikke også? Så holder du bare rigtig godt øje med, at han ikke laver flere for. Johanna! Kom du til at puste igen? Er det slet ikke dig? Nej, hvad er det for en tunge der? Den skal ind, du. Den skal ind. Også den der. Svar, drenge. Kan I så godt prøve at give hinanden et lille kram? Ja, hvor er I søde. Hej, grævlinger. Nu er vi kommet udenfor, og det er fordi, nu skal vi tage et gruppebillede af jer alle sammen. Og prik. Du skal sætte dig op ved siden af. Og prik. Så er det nemlig vigtigt, at når man står på knæene, at man så har løftet numse, så man er høj. Ikke også? Tivoli-fis! Tivoli-fis!